EU, det er dødspændende, kan jeg godt sige. Og i dag, der skal vi tale om Europaparlamentet. Det er en af de største institutioner i EU. Det er faktisk den største. Og det er kom ind. Ja, undskyld, jeg forstyrrer. Cecilie, kan jeg lige være med dig? But first, Let me take a selfie. Game over. Cecilie, hvad har du lavet? Du er en... Slim pige. Men har du slået Jonas? nej. Jeg er en god pige, leger mor at sige. Jeg har ikke gjort noget. Nå, men så må det jo være Jonas, der tager fejl. God røv i de sko der. Jonas. Kom nu. Hey, vi skal til morgenmad. Hallo, du kommer for sent. Jonas. Okay, du bliver så gamle. Fy for